Man kan ikke lade være med at stusse, når man støder på dette billede. Der er noget usædvanligt over det. Jeg vil næsten sige mærkeligt. Jeg synes, det er forlignet med en vis form for mystik, som til dels kommer af sneens forsvinden og træernes perspektiviske virkning. Samtidig med, at hans malemåde, hans penselføring, har noget, skal vi sige, mildt sensibelt over sig. Det store ved billedet er jo, at det inden for en snæver skala af farver når ud i så mange detaljer, at man ikke kan undgå at føle sig lokket ind i billedet. Altså man kan jo næsten forestille sig, at basser og kontrabasser siger her jeg lader mig inspirere. Hvem gør ikke det? Af et landskab og af billedkunst. Så det vil sige, at det lægger sig som en erindring, tror jeg, i hjernen, som man sidenhen lader vende tilbage i form af musik. På den måde fungerer det. Det, der er grunden til, at jeg nu har valgt dette billede og er særlig glad for det, det er nok, at hans tysthed, hans tilbageholdenhed, man kan sige næsten tavshed, forekommer mig enestående og besnærende. Dette så kombineret med en enestående stædighed, må jeg tro, og vedholdenhed, for ikke at tale om mod,